Forestil dig, at du en sen aften går hen over en mark i mørke. Og til at starte med kan du ingenting se. Det er som at gå i blinde. Men langsomt begynder du at kunne orientere dig midt i uvidstheden, midt i mørket. Dine sanser skærpes, og du begynder at kunne fornemme mørkets gråtoner og den klare luft, der slår dig i møde, og den ujævne jord under dine fødder. Og så lige pludselig, langt ude i horisonten, der ser du et lysglimt. Og da du kommer tættere på, ser du, at lyset kommer fra flammerne i et bål. Og fra det øjeblik af, der orienterer sig alt i dig mod det lys. Og du glemmer mørket og din evne til at orientere dig i mørket. Du kan ikke længere se så godt i mørket. Du glemmer dit ophav. Den tyske digter Rilke har i et af sine digte, som han kalder Du mørke, beskrevet, hvordan vores stærke orientering mod lyset gør, at vi kan glemme det her mørket natterum. Glemme vores ophav og det, vi kommer ud af. Og det beskriver han på den her måde i digtet. Du mørke, hvorfra jeg kommer. Jeg elsker dig højere end alle de bål, der indkredser verden. For bålet laver en cirkel for alle, så ingen ser dig længere. Men mørket holder det hele. Formen og flammen, dyret og jeg selv. Alting holder det, og det er muligt. Den store styrke bryder ind i min krop. Jeg har tillid til natten. Det er min oplevelse, at vi kulturelt set ikke længere har så stor tillid til natten. Vi er blevet sådan en form for nattesværmere, som hele tiden orienterer os op imod lyset for at finde en form for tilfredsstillelse. Og vi orienterer os hele tiden mod computerskærme og mobiltelefoner, og vores byer er overbelyste, også om natten. Gadelamperne lyser, og de elektroniske apparater lyser. Så vi har rigtig meget lys, også i natterummet. Og den her stærke orientering mod lyset gør, at natterummet fortoner sig lidt væk som en kraft, som en mulighed for at genforbinde os med os selv og vores indre landskab. Og jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt, at hvis vi skal have et liv at virke, hvor vi har en dyb indre ro, en dyb oplevelse af at leve vores formål og gøre det, vi er kommet her for at gøre, og have en oplevelse af en form for selvberoenhed og kunne orientere os i vores indre liv og vores indre landskab, så må vi være fortrolige med natterummet, og vi må tage natterummet i brug til at praktisere den her form for fortrolighed med uvidstheden og at blive tillidsfulde over for natten. For det, der sker i natten, når vi falder i søvn, det er, at der er en form for overgivelse, der finder sted. Vi falder ind i søvnen. Vi kan ikke falde i søvn, medmindre at vi overgiver os eller hengiver os til søvnen og giver slip. Og jeg er meget optaget af, hvordan vi kan bringe det her fald med ind i dagen, så vi kan lave en form for nattefald midt i dagen, og dermed generere kræfter og en selvberoenhed og en orienteringssans midt i hverdagens overbelysthed. Så vi bevarer den her indre dybe rodfæstethed og forankring i vores egen indre kraft og i vores egen retningssans. Og det er noget af det, vi kan træne i natten, og som vi mister forbindelsen til, når det er, at vi overbelyser både dagen og natterummet, og ikke rigtig får givet slip og samlet de kræfter, som vi skal samle i natterummet. Så måden, du kan invitere natterummet med ind i dagen, er gennem at praktisere små stunder af stillhed, af at måske ligge dig ind i et mørkt rum, selvom at det er i dag. Det findes ikke så mange steder mere, det her mørke rum, som man kan skabe i løbet af dagen, men måske kan du gøre det et sted i dit hjem, hvor du faktisk lærer nattens rum eller mørkerummet at kende midt i dagen, og bringer noget af den kraft med ind i dine gerninger, ind i dit arbejdsliv, ind i den måde, som du er til stede på. Så du har et sted at orientere dig fra. Så det er en lille invitation til at bringe natterummet med ind og begynde at lære dig at kende og blive tillidsfuldt forankret i natterummet som en kraft, du kan bære med ind i dit liv og virke. Også midt
i dagslys midt på dagen. Tak for nu.